Da Sartre skrev Helvede af de andre, så er jeg sikker på, at han gik i 9. klasse. Og vinderen af Playback 2017 er... Nu vinder vi det lort! Jeg har fået en kæreste. Men hvad så med regnbogpigerne? Jeg har ikke lyst til at stille op alligevel. Hvad laver I her? Du er bare ligesom alle de andre. Det er sgu da dig, som ikke går op i andet end den der skide popularitetskonkurrence. Jeg har gjort noget dumt.